Jens Baggesen, Kalundborgs krønike eller censurens oprindelse. Den hele vide verden ved hele verden notabene, poeter i særdeleshed, 7-8 gode venner mene, jeg traver i poeters fjed, og altså hele verden ved, at for umådelig en længe siden, da kronprins Humbel selv var ganske liden, en hest i Kalundborg borgmester blev, som Per sig kaldte, Per sig skrev. Sit tilnavn kunne han aldeles ikke lide, og fornavn var på den tid ingen skam. Hvad om den hele verden fik at vide lidt mere om ham? Det går skribenten, der gør verden kur, når verden tiger stille som en mur, aldeles som en anden frier. Han tror, at man samtykker, når man tiger. Den sidste fejler ganske lidt, den første tit. Måske jeg og mig her for meget lover, men hvad? Den vinder ej, som ikke våger. Så hør da min fortælling, lille jord, og ryst og bæv med alle dine troner og alle disse hofkameleoner, som vrimler rundt derom fra syd til nord, til store af tingen, som jeg taler om, og større manden, fra hvis bu den kom, da kundskab stråler i dens skygge døde. Jeg siger bu, til ingen hjerne var vidt løftig nok. Den sag er soleklar til dig, o kæmpe, dig censur at føde. Frygt ikke, læser, denne heftighed skal vare hele tiden ved. Det var et lille glimt af pigeriden ved en og anden lejlighed. Jeg bliver vel i hovedet lidt hed, men sagtens efterhånden siden. I konning dans for længst henfarne dage var Kalundborg en ganske anden stad. Der var en mægtig håb, jeg ved ej hvad, hvoraf nu meget lide der tilbage. Der gaves folk, som kunne færdig jysk, lypsk, holstensk, hollandsk, flamsk og svensk og tysk. Ja, kræmmere, som havde ben i panden og blot ej horn, som kunne tviste med Arkil og Don Quixote i tapperhed, og gave Lübecks sorte tavle fanden, pastoren, som holdt troen ren og pur, og jo ved hjælp af åndens nåde gave, hvert kættersvin af helligdommens have, som for dens peberrødder at opgrave sig sne der i så lumsk, omkring på lur, studenter, som for nogle få rosiner forklarte hele Curtius på jysk, og skriverkarle, som med lærte miner endog aviser tolket ud af tysk, for hvilke læsning selv i velske bøger var ingen kunst. Ak, slige folk, man der vel nu om stunder søger om sonst. Blandt mange flere herligheder, som jeg vil springe rent forbi, var og i Kalundborg et trykkeri, som den tid fandtes næsten ingen steder. Ja, somme hold for, og rimeligt det er, den skadelige kunst at trykke bøger, er egentlig en først opfunden der, af en fordømt knapmager tøger, som fanden tog en gang på vejen til Korsør, lige Dr. Faust en tid derefter, og som ved slige folk han altid gør. Bevis herfor er over mine kræfter. Jeg hader al slags klammeri, nok at der dengang var, som sagt, et trykkeri. Men trykkeri er et, og trykkeri er to. I det fald Kalundborg var et Genève, man tænkte, hvad man ville, skrev i ro, og skrifter ubedømte trykte bleve. Men derfor og fornam, at mere og mere
De gamle hekse svandt med deres herrer, at håndværksfolk blev efterhånden flere, og tiggere hver løverdag blev færre. Til kunst og videnskaber vokste frem, og klogskab i hver næringsvej med dem. Man boede mageligt i nette huse, som for det meste stod i lige ræd. Man spiste god og vel tillavet mad, og drak sin mjød af skønt glaserte kruse. År efter år den mere oplyste stad blev smukkere. Rundt om dens venstre side en skov af skibe sås, opfyldte med de fjerne jordens egnes herlighed. En skønnere man så mod øst og lide, det velopdyrkte rigdomssvangre land, at prange ligt et strøg af lutter haver med alle jordens moderlige gaver. Således overalt, på mark og vand, i husene, på torvet og på gaden, var nyttig flid og ploven, åren, spaden, knibtangen, øksen, nålen, alt blev brugt med mærkeligen mere og mere frugt. Mere ordentligt gik sagerne til tinge, mere ordentlige kirken sangen gik, man hørte bedre byens klokker ringe, kort alt, end dog de halte, bedre gik. Men rigtig nok, man stundom fik at læse en lille vise trygt i dette år, som rynkede hist og her en fornem næse, hvor herre ved hvorfor. Og rigtig nok, til lyve vil jeg ikke, kom ud engang en ateistisk bog, hvor i forfatteren til punkt og prikke beviste, den var ikke rigtig klog. Den var ikke rigtig klog, som troede jorden sad og himlen rente. Så stor en høflighed, Gud fri os, hvilke ord. En gysen gennem præst og præstedejen for, man ikke, sagde han, at himmelen må vente. Klog over det, som skrevet står, bør ingen from ret sand sindig kristen være, og trykke bøger, hvor det går, er egentlig dog intet andet kære. Således resonerede den og den, som var i troen nogenlunde kredsen. Særdeles præsten og borgmesteren led ingenlunde dette trykkevæsen, som, sagde de, var årsag i, at vantro, svir og hoveri og kættermeninger og poesi, logomaki, astronomi og frem for alting ateisteri fik overhånd i alle byens gader, ja, selv i herrens hus, skønt det utroligt lader så stærkt, at folk hen slumrede mange gang, når prækenen var blot tilbørlig lam, endog så på de lave stolerader. I midlertid gik pressen lige fuldt, lad dem kun smøre de profane hunde, så længe vi, trods deres tabre sult, i vore kanapéer rolig blunde. Så tænkte byens fædre, men ved, oh ved, ved dig, Kalundborg, din lærte heder skal snart fordunkles, dumhed snart skal le på din ruin, hvor alt min nerve græder. En dag, så vidt jeg ved, en hundedag, borgmesteren sad i sin stol, hvis arme, hvis magelige sædes lumre varme, min skrøbelige gejst er alt for svag til at beskrive ret. Elastisk hævede den kælende dun, dens silkebløde barm, en duft, som slugte straks hvert glimt af harm. Omkring dens tavse damask døs i svævet, kort dyppede jeg i lete kvæders pen, og skrev på valmu dag og nat med den, jeg kunne den ej søvnig nok afmale. Desuden var måske mit stræben her, rent overflødig tid desværre. Måske min læser ligger alt i dvale. Åh, skyd i så fald skylden ej på mig, men blot på stolen. Med den dybe mine, som for en sådan mand kan skikke sig, hvis rummelige mave faderlig må gemme hele byens fryd og pine, sad den velviseste, den rolighed, den filosofiske dybtænksomhed og overvættes store sjælefred, man ser på dalens fede konges pande.
når han i græsset sagteligt slængt ned i skyggen af et træ ved kildens bred, i dyssen af de musikalske vande, med vigtig tavshed tykker drøv, sad på hans store purpurrøde næse, hvor man med liden møje kunne læse, sjæl, hold dig klogelin i dit støv. Som solen, når den kobberrød fremstikker, imellem tykke skyer i tåget rusk, så fremstak af parykkens bukkelbusk hans ansigt i en damp af portorikker. Portorikker. I slig forfatning havde han for skik at smøge sig i slummer alle dage, men hvordan det nu gik og ikke gik, så ville søvnen ej i dag behage. På pibens vink at nærme sig som før, han røg og røg igen og røg så ør, men intet blund han fik end sige slummer, ak, ingen dødelig er fri for kummer. Lige kong Asverus lod han hente da den gamle store stadens kronika, en bog 5x20 vintre gammel, der ellers brugtes før hans søn til skammel, for hans søn til skammel, og for ham selv at løfte til motion. Hvoraf hans kone plejede i slig knibe mod søvnløsheden antidot at gribe, og forelæse ham så stor portion, som til forønskte virkning at frembringe, var nok, som oftest var den dosis ringe, til dels borgmesteren for sin person, til snart at slumre var utrolig nem, og dels var bogen til at assupere fast lige så bekvem. Men denne gang hun måtte læse mere, hvad ord for ord aldeles på et hår, som det i samme gamle krønik står, jeg her min læser trolig vil levere. Den femte Hujus døde kristen smed, den hele by til stor fortræd. Han var en brav og nyttig mand, beslog en hest med stor forstand. På låse gjorde mange sving, slog øjer ud for ingenting. Gid hisset han ej, så må svede, som han har altid gjort hernede. Endnu du sover ej, min lille mand, udbrød den stansende borgmester inde. Nej, læs kun mere, gentog han. Det vil sig, håber jeg, på timen finde. Jeg ej begriber denne søvnløshed. Nu vel læs med at blive ved, og hun blev ved. Vor præst, som nylig var lidt svag, bliver fed og fyldt i dag fra dag. Han kan lidt mere end fadet og vor, og maner stærkt som ordet går, alligevel for tyveri. Den stakkels mand er ikke fri. Forleden mistede han sin hest, hvor herre skåne kun vor præst. Borgmesterinden stansede her igen. Du slumrer ej endnu. Nej, vist ikke. Jeg slumrer ej så snart i dag, min fikke. Så hed til daglig brug borgmesterskøn. Du nok kan mærke, når jeg sover hen. Jeg snorker, som du ved. Bliv ved at læse, så længe til du hører signalet af min næse. Borgmestersken begyndte da igen, men sprang 3-4 blade rent forbi, som der var alt for meget morsomt i. Men derfor ene hende skyld, skylden give, om følgende lidt kedsomt skulle blive. Den tyv, som stjal herr Nielsens hest, blev greben sidste mortens fest og bragt på stand for magistraten, som arresterede krabaten. Man knep ham med så meget en føl, at han til sidst tilstod sin søn. Blev forårsjunket forelæst af den sagtmodige Niels Præst, og siden på en skuffe slængt, kørte ud, vendt om, berettet, hængt, men som man snart vil mærke det, alt sammen over modet slet. Det hen ved midnatstide var, og månen skinte ganske klar, og mange stjerner blinkte ned på marken og på tyven med, Timonen ser på slig person, såvel som på en dymion. Der kom på hesten trap, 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 Jens Skovfoget ridende, så rap, forbi det gyselige sted, hvor djævle vogte, som man ved, trofæen for retfærdighed. Ret som han rider bedst og ser, ad gadeljebakken til, hvad sker? En røst, lige den af Belzebul, så red som underlig og hul, han brøler ud fra galgen, stop! Og vips, for kolden i hans
krop. Han skjalv som esp, og i sin skræk forglemte han at spore væk, for i galop at komme bort, som jeg i hans sted havde gjort. Han så og lyttede nok en gang, og nok et stop fra den som ham. Han slog et kors, slog to, slog tre, men lige meget hjulpet de, han takkede i en bøn for mad. Men i hvor inderlig han bad, kom dog den samme lyd igen fra fandens nylig hængte ven. Jens var forresten ej poltron, og hidtil aldrig kaldt kujon. Han tog på sin samvittighed det allerstørste vange led, og slog med det engang en tyv, og kyste hele slige syv, som ville plyndre lumsk hans hjem. Men der var også liv i dem. I denne djævel derimod var intet uden bare blod, og ingen moders sjæl kan slå til gavns en død ihjel. Selv når han græsset måtte bide, al fordel var på tyvens side. Imens han resonerede, så lod tyven adder fra sig gå. Endnu et skrål, som vores helt fandt mere liveligt end fælt, og som, hvordan det også var, den ting ham gjorde soleklar, at der var liv et cetera, hvor dette sidste skrål kom fra. Liv altid var Jens Skovfod nok, en levende banditterflok. Han meget hellere spidsen bød, end en, som nok så tam var død. Og derfor red han hopsasa, diget, hvor han lyd, den lyd af liv kom fra. Hvordan udbrød han, er det fat, er du i live, kammerat? Ja, skær mig ned, o kristens sjæl, jeg ellers hænger rent ihjel. Band på, du lever først, hvis ej, jeg løber straks igen min vej. Ja, vist i djævels skind og ben, jeg lever, ja, den sag er ren. Men lever bandsat, som du ser, og dør, hvis, jeg kan ej mere. Jens Skovfod tænkte lidt sig om, og snart til sin beslutning kom, til det er dog særdeles sødt at bringe liv igen i dødt. Jeg tror ved sådan lejlighed, jeg og en stakkels tyv skar ned. Jens Skovfod tog sin tællekniv og råbte, løb og frels dit liv, og ned sprang tyven lige en kat, der lang tid har i tynden sat, når Dragøs helt med vældig drag, den redder i et sejrs slag. Lige en forrygt beskænket mand, som glæden jager fra forstand, han takkede ham, som gav ham liv ved mod og kærlighed og kniv, og glæden af at gøre vel, betog vor Jenses hele sjæl. Løb, sagde han, af alle kræfter, og stjæl nu aldrig mere herefter. Du gav mig livet, gentog han, kun for at dø på ny, min mand. Hvor skal i nat jeg arme hen? Klyng mig i galgen op igen. Forvildet, såret, bange mat. Man får mig lettelig en fat. Hvis jeg til morgen ej hos dig, må livet ved at kvæge mig. Tro mig, det er en egen sag at have hængt den ganske dag. Lad mig udsove denne skræk og pille mig i morgen væk. Hvis ej, så heller, kære ven, klyng mig i galgen op igen. Jens fandt den sag ret rimelig og sagde, kom da hjem til mig, og tog ham bag på hesten rap, og red til huset trap, trap, trap. Min kone sover, sagde han, en helt er altid kærlig mand, gør derfor landsmand ingen larm, men læg dig her og sov dig varm. Og viste ham en opredt seng, sov vel og ej i drømme hæng. God nat, og derpå begge to sig sloge meget snart til ro. Jens havde med fra markedet hjem to nye støvler, hængte dem på sengestolpen, hvor han lå, og faldt i slummer straks derpå. Hvor hængte med sin lange hals, var søvnen ej så let til fals. De støvler fik han øje på, og mere på samme så. Han så så længe, så så tit, at han til dem fik appetit. Han vel til lukket øjet, men de støvler lukket op igen, og hvor han vendte synet mod, de nye støvler for ham stod. De blanke varer uden men, og syntes gjorde det til hans ben, som tyvs hans eget gamle par i jammerlig forfatning var. Ti, hvor kan retten tænke på en fyrs forlegenhed som så? Man tror gemenlig en, som hænger, af alting mindst til støvler trænger. Han stirrede atter på dem hen,
og rapsenykken kom igen. Naturam fur capellas eks. Hun kommer dog igen, den heks. Han så på dem, han så på sine, og tænkte, de skal være mine. Som tænkt så gjort, han listede sig til sengestolpen lumske lige, fik støvlerne fra knæen ned med al en hængs behendighed, og trak dem hurtigt begge på, og ville netop til at gå. Da Jens, som vågnede ved den larm, fik i ham fat med vældig arm. Fordømte tyv, som nylig hængt, er end med tyveri befængt. Kom du fra galgen før i live, kom du fra galgen før i live, du nu for alvor hængt skal blive. Så sagde han og trak ham med på marken ud af sted af sted, og puffede ham puff i puff, og puffet af ham mangt et uff. Det gik så tyst den hele vej, til skrige højt han våvede ej, indtil de kom til galgen hen, ved atter at beskue den, blev han der hest og støvler stjal, som han var ganske benegal, og slog omkring sig vildt og fælt, men Jens, som før er sagt var helt, gengældte fyrens blinde puff med sikre slag og i en ruff. Han styrtede ham på jorden ned og bandt ham med behendighed, og klyngede ham i galgen op til gavns med ganske sjæl og krop. Råb nu, så tit du gider stop. Forsøg hver lyd fra dig at give, du tredje gang ej hængt skal blive. Det meget over midnat var, og månen skinte ganske klar, og alle stjerner blinkte ned på marken og på tyven med, som hastig gav det sidste suk og mukkede siden af et muk. Jens Skovfod gik sin vej igen, kom hjem, gik i sin seng, sov hen, stod op om morgenen derpå, sig i lod med ingenting forstå. Aurora mellem østens høje kom i sit røde skørt og trøje, med gylden stykket hue på, og ligervis på tyven så, ved samme tid en sort krabat, som fuldt sig havde forsat, i dag at ville stå sig brav, fordi han slemt i går røg af. Kom, henrygt i Quintilian, og rente på herr Urian. Han stansede stusset, da han så ham med to nye støvler på, og tænkte, stirrende, mund fanden, ind efter døden rider manden, at selv i galgen han ej kan afholde sig fra natteran. Gud fri os, stjæle støvler, hængt, er før ej set, ja næppe tænkt. Med disse ord han rendte hjem og råbte højt, hvor han kom frem. Den tyv, som hængt i aftes, var et nyt par støvler stjålet har. Det hele Kalundborg kom ud og så det syn. Bevar os Gud, de gamle støvler borte var, i deres sted han nye bar. Man stirrede på ham som hang, man lå, man græd, man peb, man sang. Man gennemgik fysik, moral og hypoteser uden tal. Kort sagt, den hele by blev gal, men ingen kunne dog udgrunde, hvor hængt man støvler stjæle kunne. Men man efter præsten Nilses råd, som selv begreb ej denne dåd, om sider håbet rent opgav, om den at fatte nogen tid, før, som han sagde, bag sin grav, man kom til noget mere vid. Borgmester Ebbe derimod, som nok så lidt deraf, for så lidt deraf forstod, var ej så rolig i sit fag ved denne paradokse sag. Han påstod fast med mund og pen, at tyve nok en gang igen, for dette ran af straffes skulle, til tyveri er tyveri, og tyv bør ej gå ram forbi, fordi han ligger under mulle. I mange akt en folio, man viskede kontra tvistet pro, man kom, men kom med sagen ej til ende, man ved endnu med vished ej, til såre lang er rettens vej, til hvilken kant den vil sig vende. Hvad, råbte vor borgmester vild og slog sin pibe rent i tu på kanten af folianten. Hvad, brølte han, er det for en paskvild? Det mig skal ramme, som jeg hører, at lugte slikt er ingen kunst. Nu ved min mave, den fordømte smører, skal ikke have smurt omsomst. O himmel, råbte hun og slængte bogen, så langt hun kunne hen i krogen. Du drømmer slemt, min lille mand. Vågn op og kom igen til din forstand, og lad den fugle smøre slil,
slid og lugt og alt det andet farer. Vågn nu smukt. Hvad drømmer, drømmer, drømmer? Nej, desværre, jeg ikke fik et blund. Det ved vor herre. For al den skumlen, som du læste der, det er frugten af den hundefrihed er. Alt, hvad man vil at kunne trykke. Fornam du ej, din gås, det hele stykke, du læste der, var skamskrift over mig. Men det skal hævnes, tro mig, sikkerlig. Men lille mand gentog med smil, madammen, betænk, det er en grumme gammel bog, og det er trygt og skrevet alt til sammen. Før jeg og du blev født, betænk dig dog, du har jo støvler aldrig stjålet, du er jo hidtil ikke hængt, min pære. Ja, gammel hid og gammel her, den skal, så bandte han på bålet. Du, der kun lidt forstår på slige ting, jeg ser en smule dybere, jeg ved, som dommer, som jurist, om sligt besked, han mener mig med hele magistraten. Jeg rigtig nok engang har hængt en tyv, trods ham og alle hans skammelige praten, jeg kunne hænge slige syv. Og hvis jeg havde ham så sandt i fælde, ham selv i midten, om det skulle gælde, hvem anden mener han vel med den mær, som kom imellem nogle høje, med gulrødt eller brunrødt skørt og trøje, og gylden stykkes hue noget nær? Hvem anden vel end dig, til punkt og prikke, han dig har malt, min lille fikke? Hvem går med gylden stykkes hue nu, med røde damasktrøjer, uden du? Og tro mig, med den sorte, det er rent, som han beskriver så konfus, han har vor ældste søn, vor Petrus, ment, som røg for gangen af med nukleus. Ja, sagde hun, nu synes mig, min Peder, at jeg begriber, du har ret, i mænd dog alting fatte kan så let, hvor er vi koner dog kun for mod eder. Desuden blev han ved, jeg længe har mig ærgret over det fordømte væsen, at kunne trykke frit, hvad det var. Hvad kommer der vel ud af al den læsen? En skrædder kan jo blive nok så klog som jeg, kan mønstre mig og hele staten, kan trodse mig og hele magistraten ved hjælp af en og anden lumpen bog. Spørg kun herr Morten, han med mig vil sande. Jeg tit har hørt ham bøger at forbande. Han siger, det er Luther satans kram. Studeringer er blot for folk som ham, der kan sin hjerne styre selv og råde, og ved med pønskningen at holde måde, og over alt, hvad krøniken især betræffer. Slig en bog er ikke værd at være mere til, om ej for andet, fordi den mig har skilt i dag ved middagssøvnen, blot for denne sag, den værre skal til evig tid forbandet. Og vi læser sidste del af digtet i en næste lille video, der mangler tre sider.